Hej, har du også prøvet at bestille billetter online her? Hej, ja, jeg gjorde det faktisk i sidste uge. Var det nemt at finde de billetter, du ville have? Ja, hjemmesiden er ret overskuelig, synes jeg. Jeg synes altid, det er svært at vælge pladser. Det kender jeg godt, særligt hvis salen er stor. Sidste gang sad jeg helt oppe foran. Det var lidt for tæt. Haha, jeg foretrækker også pladser i midten. Hvordan fik du billetterne? Printede du dem ud? Nej, jeg fik dem som e-billetter på min telefon. Smart. Jeg er lidt usikker på det med mobilbilletter. Det er faktisk ret let. Man viser bare QR-koden ved døren. Måske skulle jeg prøve det næste gang. Ja, det sparer tid, og man mister ikke billetterne. Mødte du nogle problemer med betalingen? Nej, betalingen gik hurtigt med mit dankort. Jeg bruger altid MobilePay, men det kan drille nogle gange. Det har jeg også prøvet, så må man bare prøve igen. Ser du tit teater eller koncerter i København? Ja, jeg elsker især live musik på Vega. Jeg har været til stand-up på Bremen Teater. Det var sjovt. Det lyder hyggeligt. Jeg har kun set musikforestillinger. Synes du priserne er rimelige her? Nogle gange, men de store shows kan være ret dyre. Ja, jeg venter tit på rabat eller kampagnekoder. God idé, de har tit tilbud på hjemmesiden. Har du nogensinde brugt kundeservice her? Ja, én gang. De var venlige og hjalp mig hurtigt. Det er rart at høre. Jeg bliver altid lidt nervøs, hvis der er fejl. Bare rolig, de tager sig godt af problemer her. Tak for snakken. Nu tør jeg godt prøve online booking igen. Selv tak. Måske ses vi til et show næste gang. Det håber jeg. God dag til dig. Og god dag til dig også. Hej Mads, kan du huske gymnasiets åbent husdag? Ja, helt sikkert, Anna. De var ret sjove, synes jeg. Min første åbent hus var lidt nervepirrende. Var det? Hvorfor var du nervøs? Der var så mange nye mennesker og klasseværelser. Jeg var bange for at fare vild mellem lokalerne. Ha, ja, gangene her er som en labyrint. Min mor fulgte mig den første gang. Det hjalp lidt. Min far tog også med. Han syntes, det var spændende. Husker du standene med alle fagene? Ja, naturvidenskab havde en sjov kemishow. De lavede røg og farver med reagensglas. Jeg besøgte kunstlokalet. De malede plakater. Der var så mange kreative elever derinde. Vidste du allerede dengang, at du ville vælge kunst? Ja, det vidste jeg faktisk. Det var nemt at vælge. Jeg vidste ikke, om jeg skulle tage matematik eller IT. Min ven sagde, at matematiklæreren var meget sød. Ja, fru Olsen er altid venlig. Hun hjalp mig med lektier. Hvor hyggeligt. Savner du nogensinde gymnasiet? Nogle gange gør jeg. Især de åbne husdage. Der var så meget energi og nysgerrighed her. Jeg kunne godt lide at møde de nye elever. Det var sjovt at fortælle dem om vores skole. Husker du kantinen på åbent hus? Der var boller og kakao til alle besøgende. Ja, og nogle elever lavede kager i hjemkundskab. Det duftede altid skønt, når man gik forbi døren. Jeg håber, dagens elever får gode minder her. Det tror jeg. Stemningen er stadig venlig og rar. Måske skulle vi hjælpe til næste år. Det kunne være sjovt. Vi har mange minder at dele. Hej, venter du også på lægen? Ja, det gør jeg. Det tager lidt tid i dag. Ja, det er lidt kedeligt her. Hvad laver du, mens du venter? Jeg lytter til lydbøger på min telefon. Og dig? Det gør jeg også tit. Det er hyggeligt.
Hvilke slags lydbøger kan du lide? Jeg kan godt lide krimier. Hvad med dig? Jeg foretrækker historiske romaner. Nogle gange lytter jeg til eventyr, hvis jeg er træt. Eventyr, det lyder sjovt. Har du en favorit? Ja, jeg kan lide H.C. Andersens eventyr. Dem kender jeg også. Den grimme ælling er sød. Ja, den er god. Jeg lytter ofte, når jeg er på farten. Jeg hører mest lydbøger i toget til arbejde. Det får tiden til at gå hurtigere. Ja, helt sikkert. Hvilken app bruger du til lydbøger? Jeg bruger Mofibo. Den er let at bruge. Jeg kender den. Jeg bruger Bookmate. Har du selv valgt abonnement, eller fik du gavekort? Min kæreste gav mig et gavekort til jul. Sikke en god gaveidé. Jeg fik mit af min søster. Hører du lydbøger på dansk eller engelsk? Mest dansk, men nogle bøger lytter jeg til på engelsk. Det hjælper også med sproget, synes jeg. Ja, og oplæserens stemme gør meget for oplevelsen. Det er rigtigt. Nogle oplæsere er virkelig dygtige. Jeg vælger ofte bøger, hvis jeg kan lide oplæseren. Det gør jeg også. Stemningen betyder meget. Har du prøvet at lytte sammen med nogen? Nej, men min ven Nils og jeg diskuterer ofte bøgerne. Det lyder hyggeligt. Jeg vil prøve det med min veninde. Det kan jeg anbefale. Det er sjovt at dele oplevelsen. Tak for tippet. Nu er jeg blevet mere glad for ventetiden. Selv tak. Måske slutter vi snart kapitlet i dag. Undskyld mig, kan du hjælpe mig med check-in-maskinen? Selvfølgelig, det vil jeg gerne. Er det første gang? Ja, det er min første gang i København. Velkommen til. Maskinen er nem at bruge. Tak. Hvor skal jeg starte? Tryk først på den store grønne knap. Sådan. Nu lyser skærmen op. Ja, perfekt. Vælg check-in på dansk eller engelsk. Jeg vælger dansk. Det er godt at øve sig lidt. God idé. Indtast nu dit reservationsnummer. Mit nummer står her på min telefon. Gør jeg sådan? Ja, bare skriv det ind og tryk på OK. Nu spørger den om mit efternavn. Skriv dit efternavn. Sørg for at stave det rigtigt. Sådan. Nu står der, at jeg skal vise mit pas. Der er en scanner under skærmen til dit pas. Jeg lægger mit pas her. Den biber. Det betyder, at maskinen har læst dit pas. Nu kan jeg vælge et værelse. Skal jeg tage dobbeltværelse? Hvis du er alene, er enkeltværelse også fint. Jeg tager enkeltværelse. Det er billigere. Godt valg. Nu skal du godkende oplysningerne. Jeg kontrollerer dem. Alt ser rigtigt ud. Tryk på bekræft, så får du din nøglekort. Maskinen udskriver noget. Det er mit kort. Ja, og her er også kvitteringen for din booking. Tak for hjælpen. Jeg ville aldrig klare det alene. Ingen årsag, det var så lidt. Velkommen på hotellet. Bor du også her på hotellet? Nej, jeg arbejder her nogle gange. Jeg hjælper ofte gæster. Det er hyggeligt at møde dig. Mit navn er Line. Hyggeligt, Line. Jeg hedder Mads. Godt ophold. Tak, Mads. Måske ses vi igen i lobbyen. Det håber jeg. Ha' en dejlig dag i København. Hej, jeg hedder Sofie. Arbejder du også her i parken? Hej Sofie. Ja, jeg hedder Mads. Jeg arbejder ofte herude. Det er hyggeligt at arbejde udenfor. Hvad laver du? Jeg sidder med min computer og skriver rapporter. Rapporter? Er det ikke svært med alt støj? Nogle gange, men jeg synes fuglesang hjælper mig. Det er sandt. Jeg elsker lydene i parken. Jeg laver oversættelser for et firma i Aarhus. Spændende.
Kan du koncentrere dig her? Ja, det kan jeg. Frisk luft gør mig mere fokuseret. Jeg er enig. Kaffevognen her hjælper også lidt. Ha, ja, jeg køber ofte kaffe der. Arbejder du kun her i foråret? Nej, jeg kommer også om sommeren, hvis det ikke regner. Det lyder dejligt. Tager du nogle pauser? Ja, jeg går en tur rundt om søen i frokostpausen. God idé. Jeg plejer at sidde på bænken ved legepladsen. Her er det solrigt og roligt om morgenen. Jeg kan godt lide at høre børnene lege der. Det føles mere levende end at sidde inde på kontor. Ja, kontor er ofte for stille for mig. Bruger du wifi i parken? Ja, byens gratis netværk fungerer ret godt her. Men nogle gange forsvinder signalet kort. Jeg har også oplevet det, især når mange er her. Men så tager jeg bare en lille pause. Det er en god måde at lade op på. Hvilken park arbejder du helst i? Denne her Kongens Have eller Botanisk Have. Jeg kan bedst lide Kongens Have på grund af træerne. Ja, der er mange skyggefulde steder her. Måske ses vi igen, Sofie. Det håber jeg, Mads. Det var hyggeligt at tale sammen. Hej, venter du også på nattoget her? Ja, jeg skal til Odense. Og du? Jeg skal til Aarhus. Jeg synes nattransport er ret hyggelig. Det synes jeg også. Der er mere ro om natten. Præcis, og der er færre mennesker på stationen. Ja, og man kan finde en god sideplads nemt. Foretrækker du tog eller bus om natten? Jeg kan bedst lide tog. De er hurtigere. Jeg er enig. Toget føles også mere sikkert sent. Ja, busser kan være tomme, og det er lidt mærkeligt. Nogle gange sover jeg lidt i toget. Det er rart. Det gør jeg også. Lydene fra toget er beroligende. Men nogle gange er der snak og musik fra andre. Det kan være irriterende sent om aftenen. Har du prøvet nattaxi? Det er dyrt. Ja, meget. Jeg tager kun taxi, hvis der ikke er andet. Jeg bruger tit min cykel, men ikke om natten. Nej, byen føles lidt for tom til at cykle sent. Ja, jeg kan godt lide lysene på stationen dog. Det ser hyggeligt ud, især med de gamle lamper. Har du altid brugt tog eller nogle gange bil? Min familie har ikke bil. Tog har altid været nemmest. Det forstår jeg. Jeg kan lide at kigge ud af vinduet. Især når byen sover, det er næsten magisk. Synes du natten er bedre end dagen for at rejse? Ja, det synes jeg. Mindre stress og travlhed. Jeg er tit bange for at falde i søvn og glemme mit stop. Det sker let. Jeg sætter altid alarm på min mobil. God idé. Man vil jo ikke ende i den forkerte by. Nej, især ikke midt om natten. Det lyder koldt. Ja, og ikke så hyggeligt. Hvor tit rejser du om natten? Nok en gang om måneden. Og du? Måske lidt oftere. Jeg besøger tit min søster i Aalborg. Så er nattransport en god løsning for dig. Hej, det er hyggeligt at møde dig her i værkstedet. Hej, jeg hedder Mads. Jeg glæder mig til at begynde. Mit navn er Sofie. Har du prøvet at male før? Nej, det er min første gang. Jeg er lidt nervøs. Bare rolig, vi lærer det sammen. Hvilket kunstprojekt vil du lave? Jeg vil gerne male et landskab, måske en skov fra Fyn. Det lyder spændende. Jeg vil prøve akvarelmaling i dag. Akvarel er smukt. Har du prøvet det før? Ja, lidt. Men jeg vil blive bedre. Jeg elsker lyse farver. Tror du, vi får lov til at bruge lærred og staffeli? Ja, læreren sagde, at alt er klar til os.
Super, jeg ser staffelierne i baggrunden. Måske kan vi hjælpe hinanden, hvis det bliver svært. God idé. Jeg kan bedst lide at arbejde sammen. Har du valgt dine farver endnu? Ikke endnu. Jeg tror, jeg tager grøn og blå. De passer godt til en skov. Jeg tager rød og gul. Vil du lære at tegne eller kun male? Jeg vil gerne lære begge dele, men i dag maler jeg. Jeg synes, det er svært at tegne mennesker. Ja, det tager tid. Måske kan læreren hjælpe os. Ja, det håber jeg. Skal vi finde penslerne sammen? Ja, lad os gøre det. Jeg tror, de er på hylden der. Du har ret. Skal du bruge en stor eller lille pensel? Jeg starter med en lille til det første lag farve. God idé. Jeg tager også en lille pensel. Er det ikke et flot lys herinde? Det hjælper meget. Jo, jeg kan godt lide det. Man føler sig inspireret. Er du fra Odense, eller bor du her i Aarhus? Jeg bor i Aarhus nu. Jeg flyttede her for nylig. Der er mange kreative værksteder i Aarhus. Det er dejligt. Ja, jeg vil gerne prøve flere kurser her. Så kan vi måske mødes igen til en anden workshop. Det vil jeg gerne. Det er hyggeligt at male sammen. Hej, venter du også på at aflevere en pakke? Ja, hej. Jeg skal sende en pakke med tøj i dag. Det lyder spændende. Har du solgt det online? Ja, jeg har solgt det på DBA. Det er ret nemt. Jeg bruger også DBA. Jeg har lige solgt nogle bøger. Bøger er også populære. Var det let at sælge dem? Ja, de blev solgt hurtigt. Folk elsker billige bøger. Helt sikkert. Sender du altid fra dette udleveringssted? Ja, jeg kommer altid her. Det er tæt på mit hjem. Jeg bor i nærheden på Vesterbro. Det er nemt. De ansatte her er altid så venlige, synes jeg. Enig. De hjælper altid, hvis noget driller. Bruger du pakkelabel fra netbutikkerne? Ja, jeg printer altid hjemmefra. Det sparer tid. Smart. Jeg har nogle gange brugt pakkeboksen også. Pakkeboks er hurtigt, men nogle gange er der kø. Ja, især om fredagen, ikke? Mange sender pakker der. Præcis. Har du haft gode oplevelser med køberne? For det meste. Folk henter pakkerne hurtigt. Jeg har prøvet en gang, at ingen kom. Det var irriterende. Måtte du sende pakken tilbage? Ja, men heldigvis fik jeg kontakt med køberen bagefter. Det var godt. Kommunikation hjælper altid. Sælger du ofte eller bare af og til? Bare af og til. Mest når jeg rydder op derhjemme. Det giver mening. Jeg sælger også kun ved behov. Hvilken type ting sælger du mest? Tøj, bøger og gamle spil. Mest brugte ting. Spil er en god idé. Børn elsker dem jo. Ja, de ryger hurtigt. Folk leder altid efter tilbud. Nu er det vist min tur til skranken. Held og lykke med forsendelsen. Tak, god dag og god handel til dig. Hej, jeg hedder Maria. Er du ny her i centret? Hej Maria. Ja, jeg hedder Anders. Det er mit første besøg. Velkommen, Anders. Kommer du ofte til sociale aktiviteter? Nej, det er nyt for mig. Jeg vil gerne bruge min fritid bedre. Jeg forstår. Jeg prøver også at blive mere aktiv i min fritid. Hvad plejer du at lave efter arbejde? Ofte ser jeg tv eller læser lidt. Hvad med dig? Jeg kan lide at gå ture eller mødes med venner her i centret. Det lyder hyggeligt. Er der mange arrangementer? Ja, der er mange muligheder. For eksempel brætspil og yoga. Yoga, det har jeg aldrig prøvet. Er det svært? Nej, ikke så svært. Instruktøren hjælper alle. Måske skulle jeg prøve det. Hvornår er der yoga?
Det er hver tirsdag aften. Jeg går næsten altid der. Fedt. Må jeg følges med dig næste gang? Selvfølgelig. Det kunne være hyggeligt. Tak. Deltager du også i andre aktiviteter her? Ja, om fredagen laver jeg mad sammen med nogle venner. Vi laver ofte dansk mad, som frikadeller og kartoffelsalat. Det lyder lækkert. Kan alle være med? Ja, alle er velkomne. Det er meget socialt. Jeg kan ikke lave mad, men jeg vil gerne lære. Du kan sagtens lære det her. Vi hjælper hinanden. Det lyder trygt. Jeg vil gerne prøve en fredag. Super. Så kan du også møde flere fra kvarteret. Det glæder jeg mig til. Bor du tæt på centret? Ja, jeg bor i nærheden. Jeg kommer næsten hver uge. Jeg bor også tæt på i Nørrebro. Det er praktisk. Ja, så kan du nemt deltage i mange aktiviteter. Jeg vil gerne lave nye venner. Det er nemmere her. Ja, centret er et godt sted at møde folk. Tak for snakken, Maria. Jeg føler mig velkommen nu. Det var så lidt, Anders. Vi ses til yoga på tirsdag. Hej Martin, husker du de gamle gadeteater her på pladsen? Ja, Anna. Jeg elskede at se dem, da jeg var barn. Jeg kom ofte her med min mor. Der var så mange folk. Var din yndlingsforestilling musik eller dans? Jeg kunne bedst lide jonglører. De var altid sjove. De kastede farverige bolde op i luften. Min favorit var tryllekunstneren fra Odense. Han trak kaniner op af en lille hat. Det lyder magisk. Jeg har aldrig set sådan et trick. En gang gav han et lille barn et ballondyr. Hvor sødt. Jeg fik en blomst lavet af balloner engang. Kan du huske, da de spillede musik fra gamle film? Ja, folk begyndte endda at danse foran scenen. Det gjorde aftenen helt særlig. Jeg elskede, når belysningen tændtes om aftenen. Lysene fik pladsen til at virke eventyrlig. Der var altid duften af popcorn og slik i luften. Ja, og børn, der løb rundt og grinede højt. Har du nogensinde prøvet at være med i et gadeteater? Nej, men jeg drømte om at spille guitar der engang. Du spiller jo fint. Måske kan du prøve næste sommer. Måske. Det kunne være sjovt at optræde her. Ville du have familie og venner til at se dig? Ja, og jeg ville invitere dig først, Anna. Tak, det ville jeg elske. Jeg klapper højt, lover jeg. Det er hyggeligt at tale om gamle minder her. Det er det. Pladsen føles næsten som hjemme. Ser du mange forestillinger nu om dage? Nej, ikke så ofte, men jeg vil gerne igen. Hvis du hører om en god forestilling, så sig til. Det lover jeg, Anna. Vi kan tage herhen sammen. Dejligt. Lad os finde nye minder på denne gamle plads. Ja, gamle minder og nye oplevelser, hånd i hånd.